Vi har en skål her, som er på sølvet, hvor sølvet er blevet slidt igen. Og der har vi så noget kemisk sølv. Det er kemisk, det er ikke galvan, det er kemisk sølv. Det er flydende, og det hedder silverfix. Det smører man på her, på de steder, hvor der er, når man har gjort det rigtig godt rent. Der er en brugsvejledning med hver flask, og den skal I så følge. Jeg kan ikke lige huske helt nøjagtigt, hvordan det er, men det er noget med sprit, og man skal rense det godt af. Og så smører det bare på, og så lader det sidde lidt, og så er det forsølvet. Det er et rigtig godt produkt. Så ja, det var en tip.